Crash. Hvis du kunne lide det, burde du have foræret hende en ring. Cupcake Crash. Bane gennemført. Hvad spiller du? Cupcake Crash. Hvad ellers? Det ved jeg da ikke, men jeg står faktisk og øver mig på en monolog, så gider du dæmpe dig lidt? Ja, ja, jeg skal nok. Tak. Cupcake Crash. Har du siddet og spillet hele natten? Jeg er på bane 99. Når jeg når til bane 100, skal jeg slås mod krømmelheksen. Du har brug for at spise noget, der ikke er lavet af piksler. Chloe? Cupcake Crash! Chloe! Hvad? Mit dyrebare Cupcake Crash. Jeg må bare spille det. Du er totalt afhængig af det her spil. Du bliver nødt til at holde en pause. Men jeg vil ikke holde pause. Væk med telefonen. Skal vi ikke male på t-shirts? Jeg gider ikke male på den her dumme t-shirt. Jeg vil hellere spille Cupcake Crash. Det her er godt for dig. Det er ikke cupcake-suppe. Cupcake-suppe findes altså ikke. Men det er det. Hey, du siger det ikke. Cupcake Crash. Det her er Sugarville. Det er et brætspil, ligesom et computerspil. Men her kan man spille med sine venner. Hvor er knapperne henne? Prøv nu en gang. Du slår først. En femmer. Så kan du rykke. Jeg kan ikke klare det. Jeg har virkelig brug for mit spil. Må jeg ikke nok få lov til at spille en enkelt bane? Wow. Der er vist en, der trænger til en lur. Men jeg er slet ikke søvnig. Krømmelæks. Cupcakes. Frosting. Kirsebær. Sikke en emotionel nat. Jeg har det meget bedre nu. Et brætspil. Jeg elsker brætspil. Jeg vil hente din telefon, og så var der kommet et nyt spil. Og så tænkte jeg, jeg prøver. Åh, nej. Jeg skal bare slå boblebæstet, for så kan jeg åbne alle sodavandsmaskinerne. Beklager, Bunny Boo, men jeg tror, det er bedst, du holder en pause nu. Men jeg vil ikke holde pause.